det er ikke måske det er definitivt ting, nej, okay, i hvert fald ikke ting, men for det er jo sådan, at man kører 1, 2, 3, så må man rigtig fandt sig overhovedet til. Velkommen til Spillekspertens podcast, Spillekspotten. Mit navn er Toge Parbro, og overfor mig står ophavsmanden til Leanders Luringer og Leander Tal. Benjamin Leander, velkommen til dig. Tak for det. Og jeg er flankeret af Danmarks vinterbader nummer 1, Rasmus Graf, velkommen til dig også. Hej Toge. I dagens episode, der skal det indledningsvis handle om Superligaens topkamp. Det er FC Midtjylland mod Brøndby søndag på MCH Arena. Det skal også handle lidt om træthed i Premier League. Træt og stinger. Og der skal quizzes gæt en fodboldspiller. Med intro vil Benjamin og Rasmus, de to eksperter i studiet, byde ind med i alt 6 spiltips, 3 per mand. Og det er Rasmus, der lige nu står til en tur i baljen, som I måske kunne fornemme på introduktionen. Han gik desværre 0 for 3 i sidste uge, mens Benjamin udviklede sit forspring med 2 for 3. Det betyder også, at du har nogle varer med, Rasmus. Ja. Lytterne begynder at tro, at de hører den samme udsendelse uge efter uge, fordi det er lyden af papirspose og friske drikkevarer, der kommer op. Jamen, jeg er også på fornavn med damen nede i 7-Eleven nu. Bare det så vanlige, er det det, hun siger? Ja. Tak. Jeg er så til at køre lidt ekstra guf ind i din i dag. Og med den lyd, Benjamin, så præsenterer jeg lige det sidste element i udsendelsen, som er Leo Vegas triple, der ramte i og 20 i premiereudgaven midt i sidste uge. Vi forsøger at komme tilbage på rette spor i dag. Hvis I er klar, så lad os kaste os ud i det. Han er Arsenal-fan. Så er der dog. Weekendens største kamp er FC Midtjylland mod Brøndby. Det er en topkamp i Superligaen mellem nummer 1 og nummer 2, og slaget står på MCH Arena søndag den 28. februar kl. 18. Forud for kampen har Brøndby et forspring på et enkelt point, og det betyder, at Niel Frederiksens tropper altså kan nøjes med uafgjort og dermed bevare duksepladsen. Midtjylland har taget 9 point i 4 Superliga-kamp på den her side af pausen. Brøndby har taget 10, men Brøndby har altså ikke slået FC Midtjylland siden maj 2019. De har mødt hinanden 5 gange siden da, 3 gange FCM sejr, 2 gange uafgjort selvfølgelig. Kampe lige nu med odds 1,68 på FC Midtjylland, odds 3,95 på Exit, og Betræs eksempel med odds 5,5 på Brøndby sejr. Der er 1,90 på over 2,5 mål hos Kampe, og 1,97 på underen hos NordicBet. Benjamin, hvordan lyder den oddsætning i dine ører? Det lyder som om, man virkelig skal leve et vildt liv for at spille FCM til 1,68. Så skal man altså have gjort noget særligt for at synes, at Brøndby er så dårlig. Jeg tror alle sammen, vi sådan står med fornemmelsen af, at det ikke er helt det FCM-hold, vi sådan så sidste sæson, som vi har set endnu. Men der er der en god grund til. Det er Champions League-eventyret, som om ikke stadigvæk sætter spor, fordi der trods alt været en vinterpause, godt nok en historisk kort ind af slagsen, men den har der trods alt været der. Og så tror jeg måske bare, mange glemmer, at det her FCM-hold, jeg sagde det også i det var forrige udgave af Spillekspotten, da jeg anbefalede dem til at vinde med 1 eller 2 mod Horsens, at der er bare sindssygt mange af de her Atletico Madrid-sejre på 1-0-2-0-2-1. Det er Priskes og trænerteamets favoritcifre. Så det er måske derfor, de går lidt under radaren sådan i fodboldfans øjne, men vi kan jo tydeligt se på de matematiske modeller, at de bliver holdt som et markant bedre hjemmehold end Brøndby. Husk lige på, det er hjemmebane, det er uden tilskuere. Det er, at gennemsnitsoddset på en hjemmesejr, som hvis to hold var lige gode før, ville vi typisk se odds 2,35-2,40 på ettallet. Nu vil vi givetvis se 2,65-2,7. FCM giver 1,7. Og det er mod Brøndbyholdets stærkeste opstilling. Så jeg ser, vi kan komme ind på kampbilledet om lidt, når Rasmus har givet sine 50 cents med om kampen, men jeg vil sige, Midtjylland-vejen, den kan jeg aldrig kigge til de priser her. Nej, hvad tænker du, Rasmus? Midtjylland, Brøndby? Jamen, jeg er helt enig med Benjamin. Det er et spøjst odds på Midtjylland, fordi som Benjamin også siger, så de har været tynget meget den her Champions League-gruppe, hvor de selvfølgelig skulle gøre alt, hvad de kunne for at lægge godt kort ind på den turnering. Men så har man også forventet, at på den anden side af vinterpausen, så ville de ligesom være mere det her dominerende hold, som vi havde forventet af dem, og det er bare ikke sket. Og jeg tror ikke, at det er overlagt for Priske og Co., at de tager de her lidt grimme sejre. Jeg tror gerne, de vil have det output på banen, som de har haft i tidligere sæsoner, som man også har set på underliggende statistikker osv., fordi det er noget, der betyder noget i Midtjylland, at man ligesom er overbevist med sig selv om, at de præstationer, man smider på banen, de skal over tid føre til flest antal sejre.
Og sådan er spillet ikke lige nu, synes jeg. En sidste år drejer. Vi forventer stadig at se mere fra dem, end som vi gjorde på den anden side af pausen. Også Scholz og Svirtchenko, synes jeg heller ikke har været lige så overlegne, som de var før. Men Brøndby er også der højt. Jeg vil også sige, det her det er jo tydeligvis et bevis på, hvor meget expected goals og expected points har at sige for de matematiske modeller, som bookmakerne benytter sig af. Altså, jeg selv, igen, det vil være underligt at sige andet som statistiker, og sige, at jeg havde expected goals, altså fordi det er et godt måleværktøj, men det er et af mange parametre, vi skal bruge. Og ifølge Wisecouts opgørelse har Brøndby fået 37 point. Expected points hedder 23,4, og dermed burde man altså ligge bag ved OB i tabellen. Jeg tror, der skulle have været væsentligt højere promille i vores drikkevarer her til morgen, hvis man sådan ved sine fulde fem skulle mene, at OB har leveret en bedre sæson end Brøndby indtil videre. Altså der må du sgu have mundskyld. Det er der ingen med deres sunde fornuft i behold, der vil mene. Randers fører jo et ligaen på expected points med 31 mod FCM's 30,5. Men det er virkelig sådan, hvis man sidder og tænker, men Superligaen er også en stor række, og kan bookmakerne virkelig tage så meget fejl? Det er bare meget at gøre med matematiske modeller. Og mit bud er også, at op mod kampstart, der vil de, det vi kalder for de kloge penge, det vil sige ikke dem Rasmus spiller, men i hvert fald dem andre spiller, de vil komme på Brøndby. Men det sjove kunne være at høre sådan i forhold til, at der bliver spillet en kamp 2 timer forinden i Parken, FCK og AGF, som jo også kommer til at have indflydelse på kampen. Og sådan med FCK-briller, der ved jeg, at Rasmus har sympatier inde omkring Østerbro. Altså, udover at FCK har et kæmpe kompleks mod FCM, så tænker jeg ikke, at sådan man som FCK er sådan vildt skræmt over det, man ser. Nej, ikke lige nu. Lige nu synes jeg ikke, at Midtjylland er langt fra FCK, og jeg synes endelig heller ikke, at Midtjylland er langt fra AGF og så videre. Det er en rimelig lige top lige nu. Men for at komme tilbage på det her, vi snakker om Brøndby, så det er jo sjovt med de her statistikker. Der er en ting, du ikke kan måle på, og det er den mentale styrke. Og jeg tror aldrig, vi har set et mentalt stærkere Brøndby-hold. Eller jo, det har vi helt sikkert, men i nyere tid har vi ikke set så mentalt et stærkt Brøndby-hold, som vi gør lige nu, fordi de har de der kampe, hvor det er en kliché, men de vinder på de dårlige dage. Og det er rigtig lang tid siden, at Brøndby de har vundet kampe på deres dårlige dage. Og det er også grunden til, at de ligger deroppe, hvor de er nu, fordi at det er godt sammentømret hold nu. Det er Niels Frederiksens projekt, der er, inden jeg begyndte at gå op i en lidt højere enhed, hvor at stort set alle spillerne de er på de pladser, han gerne vil have, og der er ikke mange opgraderinger, han vil have. Og så er det jo også, man skal huske på, at det er en kamp, hvor det kan godt være, det er en guldkamp eller topkamp, men det er ikke her, mesterskabet bliver afgjort. Det er begge klubber også helt klar over, så frygten for at tabe er nok større end gejsten for at vinde i sidste ende, tror jeg. Ja, det kunne jeg godt tænke mig at spørge dig om, Benjamin, faktisk. Hvem tager helst et krydser, hvis det kommer så vidt? Det er lige ved at sige, det gør begge hold. Altså, jeg synes også, det er... Nu kommer vi ind på Leo Vegas-triplen, fordi det jo er ugens største kamp. Vi skal også vælge et spil dertil, og uden at afsløre for meget, så tør det godt sige, at jeg tror på flere mål i Parken, end jeg gør på MCH Arena. Og så, nu ved jeg godt, at Rasmus rigtig siger, at der ikke er noget, der bliver afgjort nu. Men jeg minder bare om, at sidst Brøndby havde to danske spillere, med tocifret antal mål på en sæson. Der vandt Brøndby guld. Man har Uremani, Lindstrøm Mani. Det skal nok passe, at jeg får jinxet det, og Urebideren modspiller over i karantæne resten af sæsonen, eller sådan noget nu. Men det er i hvert fald bare et kuriosum, at det er altså 15-16 år siden, at Brøndby sidst har været så skarpe på de danske offensive stjerner, dengang i øvrigt Thomas Kahnberg og Morten Skovbo, som begge to blev solgt til Wolfsburg og Sociedad, tror jeg, efter den sæson. Så er der i hvert fald lidt at glæde sig over, hvis man sidder med blågul hjerte og lytter med. Det er søndag kl. 18. Det går løs på MCH Arena Midtjylland mod Brøndby. For nu retter vi perspektivet mod det første sæt spiltips i spillingsbolden. Det kræver, at man lukker øjnene og trækker tarotkort. Og Rasmus, her får du udlægget. Vi skal en tur til Japan. J1 League Kawasaki mod Yokohama. Fredagskamp kl. 10. Og du er på Kawasaki minus 1,5 Asian Handicap til odds 2,75 hos Unibet, spiller ned til 2,5. Ja, første runde tilbage igen efter den meget spøjse sæson i Japan sidst, hvor Kawasaki de smadrede hele ligaen på City-manér, så var de alle hold fuldstændig overlegne, vandt med 83 point og 18 point ned til Gamba Osaka på andenpladsen. De åbner ud her i et lokalopgør mod Yokohama, cirka 20 km imellem de to klubber, hvor Kawasaki de har vundet de sidste to gange 3-1. Sidste sæson så var det et Kawasaki-hold, som blev meget anerkendt for deres ekstremt dygtige offensiv, hvor de altså laver 88 mål
i 31 kampe. Og det var for mange at se helt klart og tydeligt, at årsagen til det her, det var de her 5 udskiftninger, der var kommet på grund af corona. Fordi at vi ser mange hold i de her rækker, hvor der er stor niveauforskel, at bredden også er meget stor til forskel på tophold og bundhold. Og det, der så er med Kawasaki, det er, at de har lige gode spillere på alle udskiftningspladser, i hvert fald når det kommer til offensiven. Og hver gang, at de var kommet sent hen i kampen, så satte de bare lige så gode spillere ind, og så blev der udbygget føringer. Og så kan man sige, altså skal der være noget til grund for, at Kawasaki skal starte i den her pris, når de var så gode sidste sæson? For de har ikke skilt sig af med nogen. De har mistet en spiller, som måske kunne være en vigtig en af slagsen, Morita på midtbanen, men han er blevet erstattet af Joao Schmidt, som altså var en kæmpe profil på midtbanen i J-League sidste år, så han skal ikke være nogen svækkelse overhovedet. De har allerede vundet årets første trofæ, da de slog netop Gamba Osaka i Supercup-finalen med 3-2. Her sender de 12 afslutninger afsted i strafsparksfeltet og ender med en XG på 3,33. Så det føles ikke lige frem som om, at den offensive kadence er gået ned fra Kawasaki. Og så skal man heller ikke lægge for meget træningskamp, men de slår altså et andet J-League-hold, Sapporo, 14-3 i en testkamp op til ligaen her. De spiller godt nok 4 halvleje, men man skal også lige overveje 14 mål mod et andet J-League-hold. Det siger noget om, hvor stærke og hvor mange tangenter de har at spille på her. Grunden til, at jeg synes, det er et rigtig flot odds, det her, det er fordi, at i finalen mod Gamba Osaka på neutral grund, der ser vi Kawasaki slut i 1,44. Nu får vi altså 1,67 mod et Yokohama-hold, som er vurderet som et midterhold og skal slutte med den. Det gjorde de også sidste år mod Gamba Osaka, som altså var et tophold sidste år, endte i Supercup-finalen, og i år er blandt favoritterne til at ende top 3 igen. Der er altså et eller andet helt galt med oddset her, og jeg har ikke kunne finde, at der skulle være nogen som helst skader, der skulle kunne retfærdiggøre det her. Det er heller ikke et Yokohama-hold, som man forventer springer ligaen i år, fordi de har altså skilt sig af med deres 2 bedste spillere, Erik og Junior Santos, sjovt nok 2 brasilianere, som til sammen scorede 26 mål sidste år. Deres 2 mest scorende spillere, som traditionen ved det, så er de jo selvfølgelig blevet erstattet af 2 andre brasilianere, men ikke nogen, man kender ikke nogen, der har gjort deres indtog i J-League før. Så jeg synes, det er et rigtig flot også på Kawasaki til at vinde med 2, som de jo gjorde 10 gange sidste sæson på hjemmebane. Yes, det er fredag kl. 10, det går løs. Kawasaki Yokohama, og det er Kawasaki minus halvanden i sin handicap til 8,275 hos Unibet. Spil var ned til 2,5. Og Benjamin, du tager os til europæiske egne. Du starter i Tyskland i Bundesligaen, når Dortmund tager imod Bielefeld. Det er lørdag den 27. februar kl. 15.30, og du er på begge hold til at score til 2,03 hos Casepoint. Spil var ned til 1,85. Ja, det er de ubegribelige fiduser, lige så lidt som Rasmus forstår oddset på Kawasaki, lige så lidt forstår jeg oddset på den her begge hold score. I det hele taget oddsætningen på kampen falder jeg ikke en krone af. Altså, hånden op i studiet, hvis du mener, at Dortmund er lige så gode som Bayern München. Nej, det tænker jeg nok. Ingen her nok. Altså, der er samme odds. Bayern gav også 1-19 sidste weekend. Eller da man møder Bielefeld, spiller 3-3. Nu gav Dortmund 1-19 på samme måde. Altså, undskyld, hvad fanden foregår der? Altså, har I ikke set fodbold i 2021, eller hvad? Det er virkelig, jeg begriber det ikke. Da jeg kiggede, var jeg sådan, selvfølgelig kan man ikke få samme odds på BTS i Dortmund mod Bielefeld, som man kunne få i Bayern. Altså, den må være klart lavere, fordi jeg tror, at de fleste, der så højdepunkter for den kamp, så et Bielefeld-hold, som bare gik ind og var pisselig glad. Scorede 3 gange mod Bayern og får annulleret et mål til 3-4, og har i det hele taget bare scoret mod nærmest alle de store hold i sæsonen, især når det kommer til udkampene. Og så ved jeg godt, at det har ikke været med tilskuere indtil videre, men der er bare noget over, at man altså har scoret ude mod Wolfsburg, ude mod Leipzig, ude mod Bayern, hjemme mod Leverkusen, hjemme mod Frankfurt og ude mod Frankfurt. Det går meget godt i Bielefeld, når det sådan kommer til det med at være men ikke kompetitivt, man har også fået nogle øre til, om man har trods alt scoret mod topholdene. Så er det igen, vi kommer ned til det her med, at expected goals og expected points magt i de her odds, fordi ja, Bielefeld ligger næst sidst og har overpræsteret i forhold til, at det burde være gået værre på offensiven, som har scoret over evne, og Dortmund ligger i toppen med at sige, at de har også været lidt uheldige. Men Dortmund har ikke været uheldige. De har fyret Lucien Favre af en grund. De har ansat Edin Terzic og har ikke formået at forbedre sig defensivt. 2 clean sheets i hans første, hvad bliver det, 11 kampe, og det er bare ikke sådan skide imponerende. Og det vigtigste, jeg tænker her, det er, at selvfølgelig har Dortmund fokus på at komme i top 4, Champions League, alt det her, men der ligger altså også bare en pokalkamp i midtugen mod Gladbach. Det var altså en pokalturnering, hvor Bayern München ikke er med.
de røg ud til Holstein Kiel. Ergo er der en historisk pokaltriumf sådan mulig, fordi i den anden kvartfinale mødes Leipzig og Wolfsburg, og så står man med to PFA'er kvartfinaler med Jan Regensburg, Werder Bremen og Rot-Weiss Essen mod Holstein Kiel, tror jeg den hedder. Så kan ikke lade være med at tro, at der er fokus på den også. Man vil selvfølgelig stadig gerne vinde. Men hvis Dortmund virkelig er så store favoritter, og de kommer foran med 2-0, 3-0, 4-0, så skal der være ret pæne muligheder for, at Arminia får puttet en reduceringspen ind, hvis ikke de allerede har gjort det efter første halvleg. Fordi det, jeg ser fra Dortmund, altså Rasmus var inde på det sidste udsendelse, så nu ved jeg godt, at de så fuldstændig magisk finder en god kamp frem, og Schalke så ingenting kan, og den ender 0-4. Havde man været på overen der i stedet for, havde det set super ud. Men det giver ingen mening for mig, det her med, at man får samme pris, både odds og BTS, begge hold scorewise, på Dortmund, Arminia, som man gjorde imod Bayern og kampen mod Arminia. Så al logik siger jo bare, at vi skal få begge hold til at score her. Det gør vi til odds 2,03 hos Cashpoint, Dortmund, Arminia, Bielefeld, lørdagskamp kl. 15.30 fra Bundesligaen. Du har den spilbar ned til 1,85. Det er en sindssygt god pointe. Udsendelsens trend-element skal i denne omgang handle om Premier League, og nærmere bestemt træthed i Premier League. De brokker sig lidt derovre, Benjamin. Forstår du det? Jeg forstår godt afmagten bag, fordi der kommer til at være et sindssygt tæt kampprogram, og det har jo ikke noget at gøre med sådan sæsonen som helhed, men det faktum, at vi har haft rigtig mange kampe udskudt på grund af corona-udbrud i diverse trupper. Der er jo the special one, I prefer not to speak, som har primært været ude at sige, jamen, hvad har I tænkt jer? Altså, Tottenham kommer til at køre sig selv fuldstændig midt over med et uhørt antal kampe. Det er især dem, der har været ramt på udsættelsesfronten, og så kan man sige, at de er også bare stadig med i Europa League. De kommer til at spille mange kampe i Premier League. Der er også der har været FA Cup, som de, ved jeg, også stadigvæk er med i. Og altså, det bliver hårdt, men Premier League har også bare været ekstraordinært hårdt ramt af corona. Ligesom resten af Storbritannien jo ikke har det. Så jeg forstår det godt, men samtidig er jeg også nødt til at sige, jamen, de brokker sig, men hvem skal de brokke sig til? Altså, de kan brokke sig til corona, fordi FA har ligesom ikke nogen mulighed for at sige, jamen, vi spiller bare kampen her, fordi vi jo står i det her, ja, undskyld, forbandede slutrunde år, og sige, jamen, vi skal altså stoppe ligaerne allersenest i starten af maj, midten af maj, for at vi har spilleren til rådighed til diverse landshold. Så for Tottenham, men det er ligesom ude af deres hænder. Ja, Tottenham, et af de hold, der har ramt, Rasmus, et andet hold. Dit hold måske, Liverpool, de har forbegyndt at sætte nogle point til. Ja, selvom jeg er Liverpool-mand, så skal Jürgen Klopp pænt sagt til at holde sin kæft. Og det skal Mourinho også, fordi hvem er det en ulempe for det her? Altså, det er jo ikke en større ulempe for nogen af de andre hold, end det er for Tottenham, Liverpool, Chelsea, hvad de ellers hedder. Alle er ramt af corona. Alle er sat ind under et hårdt presset kampprogram. Og det er deres eget valg, om de vælger at tanke den ene turnering og sende sig selv ud af EFL Cup eller FA Cup for at fokusere på noget andet. Der er ikke nogen, der presser de her trænere til Klopp at stille. Klopp gjorde det sidste år med, ja, FA Cup'en, oven i købet med succes i flere kampe. Så jeg begynder sådan at blive lidt irriteret over, at man hele tiden skyder skylden over på det her pressede kampprogram, for de kan selv styre det. Og der er ikke et hold i Europa, som ikke er ramt på samme måde, som de er i de engelske lande. Det kan godt være, at de har haft flere coronatilfælde, men kampprogrammet, når man er med i de europæiske turneringer, de pokalturneringerne osv., det er det samme. Så de har ikke nogen større ulemper end alle andre. Så som Benjamin siger, hvem er det, de skal brokke sig til? De kan ikke brokke sig til andre end corona, som de nok ikke får så meget ud af, fordi de styrer selv, hvor hårdt presset de skal være, og hvilke turneringer de vil være med i. Når det så er sagt, så er der en eller anden spade i Liverpool, der skal fyres, efter som han har fået presset halvdelen af truppen ud i skader. Han kan meget gerne blive sendt til Manchester United eventuelt, fordi de er jo, altså, de bliver jo bumpet ned. Hver gang de får en spiller klar, så bliver han skadet igen. Og jeg ved ikke, om det er på grund af det her hårde kampprogram. Det tror jeg ikke rigtigt, fordi så meget mere spilletid har Liverpool-spillere ikke fået, fordi Jürgen Klopp har roteret så meget, som han har. Så hvad der er årsagen til det, det ved jeg ikke. Det kan også bare være ren ulykke. Men Liverpool er helt klart en af de hold, som har det svært lige nu, fordi de har de her skader, men det er jo ikke nogen undskyldning for at præstere, som de gør. Man kan sige, det hold, der nok får det sværest, men som også er bedst kaperet til det, det er jo Manchester City. De er stadig med i alle fire turneringer. Og lige nu har de jo spillet rigtig godt, men også ledet højt på, at det kun har været Premier League, de har skulle fokusere på. Nu træder vi ind i Champions League igen, og de her højintense kampe
hvor vi så i starten af sæsonen, at de havde svært ved at håndtere både gruppespillet og Premier League. Så det bliver rigtig spændende at se, hvordan de klarer det på den led. Men heldigvis for dem, så har de så ikke nogen skader, ligesom Chelsea, Tottenham og Leicester har, som i øvrigt også stadig kun spiller Europa League, hvilket vil jeg mene er en større fordel, fordi du har bedre muligheder for at rotere den turnering. Vi ser for eksempel Manchester United skal spille i aften mod Sociedad, hvor de vinder i første opgør 0-4 på udebane. De kan jo sende stort set, hvem de vil på banen i anden kamp her. Så jeg vil sige, de hold, der er med i Europa League, de har en større fordel end dem, der er med i Champions League i hvert fald. Hvad siger du til United, Benjamin? Lad os sige, de har Sociedad i aften, så har de Chelsea ude, Crystal Palace ude, City ude. Der skal ikke spilles mange rutinerede kræfter i aften, og det er jo også grunden til, at Leanders luringer er gået i torsdags-mode. Der er ellers primært at være tirsdag og onsdag, men det var simpelthen for godt et odds på Sociedad til at kunne lade det stå. Så Sociedad anbefaler til odds 4,2. Jeg tror, man kan spille dem til 3,89 stykker her i talende stund. Der skal nok komme en odds-bevægelse deres vej. Jeg synes jo også, altså Solskjaer har jo heller ikke sådan ligefrem været stok konservativ i forhold til rotation, i hvert fald ikke i Premier League, hvor programmet også har været tæt. Altså, jeg kigger bare over listen og siger, Harry Maguire samtlige minutter i sæsonen, i de 25 kampe, der er spillet indtil videre, altså har fået 0 minutters hvile i PL. Bruno Fernandes har spillet samtlige 25 kampe og startet én gang på bænken. Rashford 25 kampe, der var det Rea 23, Wan-Bissaka 23. Det kommer også til at koste, når vi kommer ind i det kampprogram, der kommer nu. Oven i Køben med, at man jo står i en situation, som tør jeg godt sige, topseedet i Europa League, om ikke andet i hvert fald tæt på. Og det bliver tungt. Altså, det er tre udkampe i træk i Premier League, og selvom jeg godt ved, at der ikke ligger et pres i den forstand, så er det jo stadigvæk, jeg tror, at Køben United har en tradition med at rejse med tog til London, fordi det simpelthen er hurtigst i forhold til trafik. Men det er stadigvæk en udebanetur, der skal arrangeres. Det er givetvis et døgn på hotel før, og rutiner, der sådan bare er. Det er bare sjovere at spille på hjemmebane, fordi du ved, hvad du kommer til. Så vi selvfølgelig godt kender alle stadion til PL, men altså 28. februar, 3. marts, 7. marts, det er tre udkampe på en uge, og der vil jeg sige, der, hvis Ole Gunnar hører Spileksporten, det gør han selvfølgelig, fordi han godt forstår dansk, så skal han jo tage Palace-kampen og sige, men fint, det er nok ikke Bruno Fernandes, der skal spille det, det er nok ikke Harry Maguire. For det er også det, jeg sådan synes klinger lidt hult i ørerne, når Mourinho han klynker, det er, at han altså spiller en mand som Harry Kane hjemme mod Maccabi Haifa, hvor man vinder 7-2, og ude mod Lokomotiv Plovdiv i kvalifikationen, hvor det er sådan, jamen, der behøver du altså ikke spille dine bedste stjerner mod Bulgariens nummer 4. Altså, der havde selv FC Midtjylland været klare favoritter. Så er det fint, at han i går, da de har slået Wolfsberg med 4-1 ude første kamp, sender en 16-årig på banen i Scarlet, tror jeg han hed, som kommer ind og assisterer ved 10 minutter før tid i anden halvleg, men jeg savner generelt mere af det her, hvor man sådan er ligeglad. Altså, se OB mod Silkeborg sidste sæson, hvor Mikkelsen sender, er det et helt U19-hold på banen, bare fordi sådan, de skal hyldes, og vi har vigtigere kamper til os til. Altså, det er jo sådan essensen af at veje sine spillere, hvor det diametralt modsatte jo er, dengang Radamel Falcao spiller en pokalkamp for Monaco mod et eller andet knoldesparkehold for den femte bedste række, og selvfølgelig bliver sparket ned af en 95 kilo tung forsvarsspiller ude 14 måneder med en knæskade. Det kan ske for alle hold. Og nu siger Rasmus der med, den fysiske stab i Liverpool måske har et ansvar, så det har de, men man kan ikke gardere sig mod, at Jordan Pickford går ud og slagter Virgil van Dijk på den måde, han gør, og han er ude hele sæsonen. Det er sort uheld, og der er der bare nogle hold, der har stået bedre imod end de fleste. Jo, vi må så også bare lige huske, Kevin De Bruyne har været ude lang tid i sæsonen for City, og de har stadig været lige suveræne. Så træthed, jo. Kan man gardere sig? Ja, det kan man godt. Er det hårdt? Det tror jeg, vi altid kan blive enige om. Ja. Ja, som Arsenal-manden, så har jeg jo en naturlig sympati. Vi er jo et omvandrende skadeslasseret. Det har været de sidste 15 år. Så vi træder stinger i Premier League. Vi har stadig 4 spiltips til gode, quizzen og en boostet Leo Vegas-trippel. Er du en af de lyttere, der er med uge efter uge, og så giver os meget gerne en rating og en anmeldelse inde på Apple Podcast, eller stik os en tommel op på YouTube, så vi kan forbedre produktet. Det kræver, at man lukker øjnene og trækker tarotkort. Og Rasmus, du får lov til os videre i udsendelsen. Vi skal til den danske første division med dit andet spiltip. Det er FC Helsingør mod FC Fredericia. Fredagskamp kl. 19. Du er på 1-tallet til odds 2,5 hos NordicBet. Spilbarnet til 2,25. Ja, jeg tror næsten, det er mit første spil fra første division, hvilket jeg selv var lidt overrasket over, fordi jeg ser rigtig meget første division, også når man kan komme på stadion i hvert fald. Det er også den længste overgang fra Yokohama til Helsingør. Ja, det er som sådan en infernal hit. Så vent til, vi kommer til mit sidste tip. Det er nogenlunde samme størrelse.
Men jeg så Helsingørs testkampe mod Lyngby og mod FCK her i genopstarten. Fordi hvem sidder ikke og ser testkampe fra første divisionshold? Og der blev jeg godt nok overrasket over, hvor godt det her Helsingør-spil, det her Helsingør-hold spillede det. Deres genpres sad helt enormt godt i skabet. Deres offensive løb op ad kanterne med Carl Lange, som de virkelig har fået i gang, det var virkelig imponerende. Og allerede der havde jeg en rigtig god fornemmelse for, hvor det her Helsingør-hold de tog fart hen mod. Og det har jo så også båret frugt i genopstarten, hvor man har slået Kolding og Hobro på udebane begge to. Begge to nogle lidt tvivlsomme baner, men i begge to formår man at holde stand og holde clean sheet, ikke mindst. Men nu er det tilbage på hjemmebane op i Nordsjælland, hvor de spiller på kunstgræs. De kan få det her hurtige spil i gang, de kan flytte bolden meget nemmere, end hvad de kan de andre, hvilket også vil sige, at de vil have nemmere ved at skabe chancer, end hvad de havde mod både Hobro og Kolding, hvor det var de her meget fysisk betonede kampe. Fordi lige netop modstanderen her med Fredericia, de er lidt et specielt hold. De har et godt mandskab, men de har mange unge spillere kvæg, at de har brugt meget, mange af deres transfermuligheder på at hente legespillere ind for Midtjyllands Akademi. Så det er et godt spillende hold, men de er ikke lige så fysiske som mange af de andre i første division. Og jeg tror, de vil få rigtig svært ved at følge med i Helsingørs spil på det her kunstgræs, fordi de har bedre facetter og muligheder for at køre spillet langs græsset, som Fredericia også gerne vil. Og så er det også et Fredericia-hold, der er kommet hårdt ind til genopstarten. Det havde de nok også forventet, i og med at de havde både Esbjerg og Viborg i de første to kampe. De ligger ud med Viborg, hvor de kommer meget naivt ind til kampen og tror, de skal spille med på det, de kan, men bliver kølet fuldstændig over og skiltet i atomer og taber de her 4-0. Så kommer de noget mere forsigtigt ind mod Esbjerg og taber 1-0 og brænder blandt andet et strafspark. Det tredje, de brænder under Michael Hansen den her sæson. Så heldet var heller ikke med dem der, men det er også bare svært at se, hvem der skal score målene for Fredericia, fordi hvilken angriber er der tilbage i truppen, som er målfarlig. De solgte Argon Mokolli for lang tid siden, som var deres topscorer, som stadig er deres topscorer, tror jeg, selvom han kun har fået 12 kampe i sæsonen. Holvad er skadet, og Justin Shaibu er blevet solgt. Så det er meget svært at se, hvem der skal score de her mål, fordi Christian Thue, som er midtbanespiller, lejet for FC Midtjylland, han er deres mest scorende spiller lige nu med 4 mål. Så det lover ikke særlig godt for det her Fredericia-hold. Og så er det bare meget svært at se, hvorfor at det er, at Helsingør skal give 2,5 på hjemmebane på kunstgræsset mod Fredericia. Jeg ved godt, det er en meget lige duel, og det er nok to af de hold, der skal kæmpe om top 6. Men det er også vil være rigtig vigtigt for begge hold at tage de her 3 point og ligesom få lagt lidt en dæmper på. Så jeg sidder bare lige her med kampreferatet fra Esbjerg, som de taber sidst. Der brænder de straffe i 5-86 eller sådan noget ved 0-1. Men der skriver Fredericia Dagblad, at Fredericia var fortsat hårdt ramt af skader. Elias Olofsson, virkelig, virkelig talentfuld keeper, har siddet ude siden årsskiftet. Men hovedskade, mens også Dennis Høgh, Anders Holvad, Steven Enner og Oliver Sørensen sad ude. Sidstnævnte har muligvis brækket en knogle til armen, træning lørdag. Og som om det ikke var nok, gik Erik Nissen ud af opramningen med en skade i maven og måtte erstattes kort før startfløjt. Det er jo også ikke ligefrem noget, hvor man sidder og tænker, det er virkelig skidt for mit spil, det her. Og det er også et Fredericia-hold, der ikke har kunnet stille med fuld bænk de to første kampe, så det er, som du siger, helt rigtigt et hårdt ramt hold. For lige at få FC Helsingør-skaderne med for en god ordens skyld, så er det jo en Jeppe Kjær, der fortsætter ud. Han er jo lidt Helsingørs-mæssig, skulle man sige, men de har altså klaret sig fint uden ham. Det så man også i de to første kampe. Derudover så gik Philip Reinhold ud med en hovedskade senest mod Hobro, og han er lidt tvivlsom op til kampen her, men hvis man kigger på defensiv lige nu, som Philip Reinhold er en af, så er Nikolaj Gertsen og Niklas Mauritsen virkelig godt spillende, og de var to af de transfer-signings, de har hentet, og det er måske også årsagen til, at Helsingør spiller så godt, fordi de blev meget, meget komfortable defensivt. 2,5, rigtig flot betalt på Helsingør hjemme. Yes, det er Helsingør Fredericia, det er fredag klokken 19, dansk første division, et tallet til 2,5 hos NordicBet i talende stund, og spilbar ned til 2,25. Benjamin, du får lov at tage os en tur til Portugal, Liga dos, når Mafra tager imod Penafiel, søndagskamp klokken 15.00, og du er på Penafiel, plus en halv i sin handicap til odds 1,80 hos Bet365, spilbar ned til 1,60. Ja, plus en halv i sin handicap, eller kryds 2, eller handicap 0 i det total, kald det hvad jeg vil, i hvert fald Mafra til ikke at vinde, eller Penafiel til ikke at tabe kampen.
Og hvis jeg fortalte jer, at man for lige omkring 1,75-1,80 på Penafiel mod et magtforhold, der ikke har vundet 13 kampe på stribe, så er vi godt fra land. Så har vi startet tippet godt. Men det er ikke desto mindre de iskolde facts. Mafra, de startede sæsonen som lyn og torden, var godt med i toppen sidste sæson, inden den blev afbrudt på grund af corona. Startede ud i den nye 2021 sæson med 7 sejre i de første 9 kampe og lå til oprykning. Det hele var godt. Så kommer der en landsholdspause og en corona-udsættelse, som gør, at Mafra ikke spiller i 23 dage. Og om de har fået serveret dårlig bacalao, eller hvad der sådan er gået galt i omkring Mafra, det skal jeg ikke kunne sige. Men efterfølgende, så har man altså ikke vundet 12 kampe i træk, hvor man har 5 uger gjort og 7 nederlag. Og det er jo noget højt, fordi det har gjort, at Mafra er dalet fra den absolute top af rækken i Liga 2, eller Liga de Honra, og nu ligger splat ubehjælpeligt i midten af den næstbedste række, og nærmest hverken kan nå fugl eller fisk. Der er spillet 21 ud af 34 kampe, og vi står altså med det her Mafra-mandskab, der har 16 point op til direkte oprykningsplads, 15 point til en kval, plads, og så samtidig står med 12 point til nedrykning. Jeg ved godt, det er lige søgt nok at begynde at tale manglende motivation, når der stadigvæk er 39 point at spille om, men vi snakker, man skal hente det, der så bliver 16 point på 14 runder. Det er lynhurtig matematik. Det er over et point per runde, man skal tage på topholdene. Så motivation, især håb, moral, når man ikke har vundet i det, der bliver 111 dage, vi står og taler her i studiet, det må sætte sin spor. 205 på de vinder mod Penafiel, der skal man være endnu mere gal, hvis man spillede FCM i over Brøndby. Man kan lave sådan en hvad fanden foregår der dobbelt med at spille FCM og Mafra til odds 3,5, så skal man have sine skolepenge tilbage. Men det her Penafiel-hold har også fået en del coronaudsættelser, og det gør også, at de kun har spillet 18 kampe i sæsonen, modsætning til de andre holds 21. De ligger et point bag Mafra. Hvis man nu forestiller sig, at Penafiel slår Mafra, og de også finder deres 2 udsatte kampe, står vi altså i en situation, hvor man kun er 7 point efter Akademica med 14 kampe. Det er til at forholde sig til. Det tænker jeg, at de er i god form, men kom fra et 0-0 resultat mod Porto senest. Kamp, de skulle have vundet. Porto var i undertal i en halv times penge. Man kunne ikke få bolden over stregen, på trods af flere store chancer. Så det taler ikke for, at de er i dårlig form, og det taler heller ikke for, at man må undvære en af sine mest rutinerede spillere, nemlig 35-årige Capella på midtbanen. Det er jo det, der taler mod spillet. Det skal vi også altid huske på, når vi står her og lyder ud så kloge. Til gengæld så mangler Mafra altså også en vigtig spiller i form af deres topscorer, og måske endda deres topscorer duo. I hvert fald så var deres syvmålskytte. Jeg glæder mig til, at du nævner det her navn. Ja, den var faktisk nogenlunde til at komme over. Men i hvert fald deres topscorer Camara var ikke med sidst. Jeg har googlet alt. Google Translate, søgt på Facebook, Twitter, Instagram, hvad jeg vil sige. Jeg kan simpelthen ikke finde ud af, hvorfor han ikke var med sidst. Men han var ikke med i truppen, og han spillede 90 minutter i kampen før. Han var ikke med, så lad os sige, at han er tvivlsom. Jeg går ud fra, at han er med, og det er med den baggrund, spillet er sat. Men vi står altså også med, at del topscorer Okito Kanjo er i karantæne efter sæsonens femte advarsel. Stevie Okito Kanjo, som er sådan en lower league-spiller, en portugisisk Jamie Vardy, der har spillet på lavere niveau og scoret en masse mål. Nu har han fået chancen i den næstbedste række for første gang. Han er i karantæne, så det vil så sige, at vi mangler 14 ud af 23 scorede mål potentielt, hvis det viser sig, at Kamara han ikke er med. Uanset hvad, så har jeg det bare sådan lidt. 12 ligekampe i streg, uden sejr. 13, hvis man tæller pokalen med. Mangler i hvert fald sin del topscorer, måske endda også den anden. Og så mod et Penafiel-hold, som ligesom står og ikke er helt ude af gamet endnu. Jeg sad og diskuterede lidt med mig selv, skulle man tage Penafiel lige på, fordi hvis de skal noget, så skal det gerne være 3 point, men det vil ikke være nogen katastrofe at få et enkelt. Og de har også været vinde på tiden. Men for mig ser det linjen, der er forkert her. Jeg havde regnet med, at man kunne få Penafiel måske draw no bet til et højt odds 2-20 eller sådan noget. I hvert fald ikke, at man kunne spille dem til at tabe til næsten 1,80. Yes, 1,80 hos Bet365 plus Penafiel plus 0,5 Asian Handicap. Du har den spilbar ned til 1,60, og det er søndag kl. 15, at det går løs i den næstbedste portugisiske række. Jeg håber, du har en 13-14 ledetråd tilbage. Fissens svar på Lyngby Horsens. Grimt, uskyndt og intenst. Ja. The quiz. Vi skal til intermezzoet i udsendelsen. Fodboldspiller quizzen. Og jeg lader mig starte med at give lytterne den ledetråd, I også har fået.
Jeg håber ikke, det kommer så vidt, men jeg er faktisk usikker på, om jeg har haft det med før. Det skal jeg selvfølgelig beklage, hvis det er tilfældet. Og så går jeg hjem og lytter alle udsendelser igennem for at få lavet en fuldstændig liste. Vi får se. I hvert fald er det en fodboldspiller, der har en chance for at vinde Champions League i den aktuelle sæson. Altså en spiller, der spiller for en klub, der endnu ikke er elimineret i Champions League. Skulle det lykkes ham, så ville det være første gang i karrieren. Det har aldrig været så vigtig en quiz som i dag. Det er dog ikke, fordi han ikke har prøvet at triumfere stort. Han har blandt andet vundet VM i fodbold. Mm. Han har også vundet EM i fodbold. Mm. To muligheder. Ja. Landsholdstriumferne til trods står han noteret for færre end 50 landskampe i karrieren. Den seneste kom i 2020. Færre end 50. Tyskland, Italien, Spanien, Frankrig. Han er 35 år. Mm. 1985-1986. Og han har kun repræsenteret to hold på klubplan i sin seniorkarriere. Et i La Liga og et i Premier League. Og han kan vinde Champions League i indeværende sæson. Ja. Han har spillet... To hold har vundet. Jesus Navas. Det er Jesus Navas. Går hurtigt, synes jeg. Har han været med før? Eller forveksler han med Joaquin? Det er en lorte quiz, hun siger. Det tror jeg ikke. Det er Jesus Navas, vi skal have fat i. Manden med kun ét rødt kort i hele karrieren. Vi skal stå og snakke med ham om ham inden udsendelsen. There you go, Benjamin. Og dermed... Kan Sevilla vinde Champions League? Det håber jeg. Har de ikke kun tabt ham med? jo, hvem var det tabt? De tabte mod. Jeg kan ikke huske det. Jeg mindes bare, at der er en retur i kampen. Nej, det er det også. Ja. Dortmund er 2-3. Ja, han spiller jo den kamp på højre bak. Jeg ved ikke, hvorfor han har rykket derned. Vi har faktisk stået og snakket om ham lige inden den her udsendelse gik i gang. Ja. Sådan kan det gå. Tynget af presset. Ja. 2-2 i februarregnskabet i The Quiz. Rasmus var oppe med 5-2, vil jeg sige. Jeg sagde det, 5-2 er den farligste føring. Ja, nu står der 5-4. Vi skal se, om... hvad der sker i næste uge, men Rasmus, du hænger sker det, at Rasmus han tager den på hovedet, eller laver en kæmpe bombe ned ved ned i Københavns Kanal, og det glæder vi os til at se. Ja, i hvert fald, tillykke til dig, Benjamin. Vi skal videre med spilforslagene. Det kræver, at man lukker øjnene og trækker tarotkort. Og Rasmus, vi slutter i noget af det mest medieovervågende. Den engelske Premier League, Chelsea, Manchester United, søndagskamp kl. 17.30. Du er på under 2,5 mål til odds 1.93, hos Unibet, spil bare ned til 1.80. Ja, lige nu står man jo overvejer, at man skal gå på 0-0, eftersom man har tabt quizzen, og skal bruge lidt flere point på kontoen, for ikke at skal i søen. Men jeg må hellere holde fast i under 2,5. Det er jo et Chelsea-hold, som virkelig har udviklet sig under Thomas Tuchel, og det er gået lynstærkt. Siden han kom til, så har han stået i spidsen for dem 8 kampe, og i 6 af dem har han holdt nullet. Og det har været klart og tydeligt for enhver, at hans fokuspunkt og deres mest forbedrede punkt, det har været defensiven. For det er altså nogle pæne, vi var inde på det før, at det Atletico Madridske sejre, han har taget. Og hvis man prøver at grave lidt ned i statistikkerne, så får XG'en for de her 8 kampe for Chelsea, den hedder 1,09. Under Lampard i år hed den 1,58, undskyld. Altså i snit for kampene? Ja. XGA for Chelsea i de 8 kampe, 0,63. For Frank Lampard, 1,01. Så der er altså markant forskel, både offensivt og defensivt. Skal lige siges, at de her statistikker, de er fra regnet strafspark for begge trænere. Men det er altså et Chelsea-hold, som lige nu præsterer defensivt af, hvad vi kan kalde Manchester City-manér. Og det er også kun 2 mål, de har lukket ind. Det ene er et selvmål af Rüdiger, hvor han prøver at spille den tilbage til Magdi som en anden Kieran Trippier og lade den sejle lige ind i målet. Så det er ikke noget som helst, de har givet væk. Og det så vi også mod Atletico Madrid i Champions League her, hvor de måske spiller en af de mest kedelige kampe, chancefattige kampe, og lukker Atletico Madrid fuldstændig ned. Og så lige pludselig så dukker
en Oliver Giroud op med et saksespark og tager kampen 1-0. Atletico har 0 skud på mål i den kamp, og så vil jeg kunne læse mig til via Mr. Chip på Twitter, var det tredje gang, det er sket under Simeone i en CL-kamp. Altså en mand, der har stået i spidsen for Atletico i det, der minder om lige knap lidt over 9 år. Så også en præstation i sig selv, selvom det ikke var på Wanda Metropolitana, men på neutral grund i Bukarest. Så man kan også sige, at en af årsagerne til, at man kunne få det her, også, det var måske også fordi, at vi har ikke set Tuchel mod en stor modstander endnu. Det har vi altså nu. Vi har lige set dem mod Atletico Madrid. Vi så dem også mod Tottenham, hvor at de lukker dem fuldstændig ned og ikke lader dem komme til noget som helst. Så vi ved, at det er Chelsea-hold, der lige nu kan stå imod selv de stærkeste modstandere. Så har vi godt nok et United-hold, der er lidt mere flyvske, om man vil, og som har alle mere mål involveret i deres kampe. Men hvis vi prøver at kigge på Manchester United mod Big Seven i år, så har de det famøse 1-6 nederlag mod Tottenham, men ellers så hedder den altså 0-0 mod Chelsea, 0-1 mod Arsenal, 0-0 mod City, 2-2 mod Leicester, 0-0 mod Liverpool, 0-0 mod Arsenal igen. Det er altså Manchester United-hold, der spiller rigtig mange målfattige kampe mod de store hold i år, og det er også måske fordi, at de er indforstået med, at de behøver ikke at sætte alt ind for at opnå sejre i de her kampe. Hvis de tager sejrene mod de mindre hold, så skal de nok slutte top 4. Og det virker lidt til, det er den vej, Ole Gunnar han går i år, som man også så mod Liverpool, hvor at det var tydeligt for enhver, at kryds, det var de helt fine med. Og det er de nok også her, eftersom de har et svært kampprogram, hvor de skal jo nok spille i dag, hvor de sender alle reserverne, men så har de altså også Liverpool i næste runde. Og så er det jo også, hvis man prøver at kigge på tabellen, og så tager den her famøse 1-1-test med et kvarter tilbage. Hvem af de her to hold tør at satse på at gå efter sejren? Jeg tror ikke, nogen af dem tør det. Så der er rigtig mange ting, der taler for 0-0 her, men for at bevare den gode stemning i studiet, så må jeg nok hellere gå med under 2,5 mål. Ja, det er ikke... Altså, det er jo stort marked, når andet har været, hvis du havde spillet Harry Maguire til at stikke over 0,5 spidse albuer i fjæset på en modspiller, hvilket jo virker meget sandsynligt, når man kigger på hans generelle spillestil, men Jeg vil faktisk gerne give Rasmus 0-0, hvis han vil have den. Det skal være et nobelt tilbud. Det skal i hvert fald ikke hedde sig, at jeg er bange. Så hvis Rasmus vil have den, så må han tage den. Det ved jeg ikke, om du vil, Rasmus. Nej, vi går med under 2,5. Ja, under 2,5 mål til odds 1,93 i optagende stund hos Unibet. Du har den spilbarnet til 1,80 til Chelsea United søndag kl. 17.30. Benjamin, vi skal en tur til det svenske. Svensk pokalbold mellem Kalmar og Brage. Det er søndag kl. 15, og du er på begge hold score plus over 2,5 mål til odds 2,10 hos Unibet, spilbarnet til 81. Landet, der jo har opfundet talemåden. Noget med Fanta og Rosé og 1-2-3. 1-2-3. Fanta og Rosé. Ja, jeg overvejer det godt. Ja, så tager jeg den. Ja. Det skal ikke hedde sig. Det er en ægte klassiker, det her, som vi alle sammen ved med svensk fodbold. Gemmer på mange klassikere. Kalmar Brage er virkelig en af dem. Nej, spøg til siden. Men det svenske pokal gruppespil, som de jo simpelthen har derovre med et indledende gruppespil. Først har man en kvalrunde, og så går man simpelthen til et gruppespil med 4 hold, blandet alt fra Allsvenskan, den bedste række, helt ned til division 1 eller 2, hvem der nu har kvalet ind. 4 hold, 3 kampe, vinderen går videre til slutspillet. Inderst inden en ting, jeg sådan egentlig synes, man godt kunne lave i Danmark også. Lave det regionalt til med, så man har en gruppe med Brøndby FCK, Frem og Avarta. Bispebjerg Boldklub, er endnu en pokalsensation til 801 på bedringen. Nej, gruppespil, anden runde. Begge hold har tabt første kamp, og så behøver man nok ikke en kandidatgrad i atomfysik for at regne ud, at det ligesom ikke er så godt, hvis man kun får uafgjort her, fordi så er der en risiko for, at spillet faktisk er slut, hvis det er de to hold, der ligger over, vinder deres kamp, så de har 6 point. Så 1-1-testen her, den duer ikke. Det er fuld fart frem. Og så har vi altså at gøre med et Brage-hold, som kommer med Kleber Sarenpæ som cheftræner. Vejle Boldklub sympatisører vil kunne huske ham som kompromisløs forsvarsspiller, eller op i OB har han i hvert fald været, så har han været træner for Vejle. Og jeg har selv dømt Vejle under Sarenpæ, og det var sådan en ret offensiv bold. Der var ikke sådan, så det var jo sgu egentlig bare derudaf. Og det har man altså også kunne se, især pokalkampene. Og jeg kan godt lide sådan nogle statistikker her, fordi Sarenpæ altså har været træner i Brage i snart 4 år nu. Og det kan man jo godt se på statistikken, hvordan man angriber pokalbolde. Jeg tager lige de 10 pokalkampe, Brage har spillet under Sarenpæ. 3-1 ude mod Vestås. 1-6 ude mod Hækken. 2-4 ude mod Brummerpojkerne. 4-2 mod Rosenborg. 12-0 mod Darksbergs. Jeg tror, Rasmus' Bispebjerg hold måske også godt kunne være med mod Darksberg.
0-3 mod Elfsborg, 3-3 mod Örebro, 3-1 mod Oskarshamn, 5-0 mod Vasalund, og så her nu 0-1 mod Djurgården. De 10 kampe lige nævnte har 54 mål i sig. 5,4 i snit. Selv hvis jeg er nådig og tager 12-0 sejren over Darksbergs fra, ender vi stadigvæk på 42 i 9 kampe. Snit på næsten 5 per kamp. Det er sgu ret underholdende. De har scoret i alle kampe, Brage undtagen mod Djurgården, mod Elfsborg, som jeg altså kommer fra toppen af Allsvenskan. Sidste sæsons sølvvinder, og så også mod Djurgården, der også med i toppen. Kalmar var på nippet til at rykke ud sidste sæson, redde sig med kryds i sidste runde. De lægger altså ud med at tabe 1-2 til mægtige Umeå, der altså endte 12 point under det Brage-hold, de møder nu, og som rykkede ned i den tredje bedste række. Man har ovenkøbet overtal, da man spiller kampen. Man taber på et mål i 90+4. Så tager 1-2. Ikke skide godt. Det gør jo ligesom, at der skal en sejr på her, og gerne på flere mål i øvrigt, fordi de jo også har den her -1-målscore, som de skal hente til sidste runde. Alle kampe i den svenske pokal spilles på kunstgræs. Vi står altså ikke med en Vejle-stadion, Odense-stadion, stadion Lyngby med en eller anden pløjemark. Det er på en helt fed kunstgræs-træningsbane i Kalmar, der spilles. Og som sidste parentes har jeg skrevet, at Kalmar har Henrik Rydstrøm som træner. Han er lige trådt til, det vil sige, at der er nok en spillestil, der ikke sådan sidder helt i skabet. Måske også derfor, man taber 2-1 til Umeå. Men han har tidligere været træner i Sirius, hvor han spillede, eller han spillede 8 pokalkampe på 2 år med Sirius. 0 clean sheets. Så Kalmar, 1-60 favoritter, det ved jeg ikke helt, om jeg kan købe. Og så var jeg bare sådan lidt, skal jeg spille over til 1,7? Skal jeg fedt spille? Skal jeg sådan Grækenlande mig? Til en sejr i februarregnskab over Rasmus, det vil jeg fandme ikke have siddende på mig. Så jeg tænker, at den skal barbes op, som man siger. Og så valgte jeg over 2,5 begge hold score. Den skal barbes op fra 1,7 til 2,1. Et sindssygt godt spil. Altså sådan, selvfølgelig, vi husker det ansvarlige spil, vi husker, at der ikke er nogen garantier, men det her, det er altså det 60-stjernede spil til runden. Ufattelig svært at se, hvordan vi skulle ende med et clean sheet fra nogle holdene, og et dur som bekendt ikke til en hudende fis. Men med over 11,5 mål? Kan du køre med den? Over 11,5? Ja, den er 12-0 den ene gang. Er der så ikke 10% chance? Jo, ja. Jo, det er jo igen, det er jo matematikprofessoren, vi har stående derovre til højre. Så altså, man kan sige, jeg overvejer også, om det skulle over 3,5, over 4,5. Der er mange sjove varianter her. Jeg kan godt se 4-2 til Kalmar. Jeg kan se 3-1 til Brage. Så begge hold scorer over. Det er faktisk en sand målbuffet, vi kan komme på i her. Ja, der er 2,10 på varianten. Begge hold scorer over 2,5 mål hos Unibet. Der er jo også hos NordicBet i talende stund, at du har den spilbare ned til 1,80. 6 spiltips i bogen. Tak for dem, de er. I kommer på arbejde igen lige om lidt, fordi vi skal også have 3 yderligere til weekendtriplen, som leveres i samarbejde med Leo Vegas. En boostet triple har vi med at gøre, Rasmus og Benjamin. I har valgt 3 kampe, som Leo Vegas så scorer også en anelse op på, så man kan få ekstra værdi for pengene. Og Benjamin, vi starter med dit valg. Det er fra La Liga, Sevilla-Barcelona, lørdagskamp kl. 16.15, og du er på Messi til at score odds 2.17. Ja. Nu har Rasmus ikke haft sådan så meget 2-1 i quizzen på det seneste, så nu kan han jo få en... ligesom nogle af de der Serie A-hold, der vælger sådan en modstander fra den 8. bedste række og spiller træningskamp mod og vinder 17-0. Hvilket hold har Messi scoret flest mål mod i sin karriere? Sevilla. Ah, det er god, Rasmus. Det er fandme godt. Giv ham et halvt point for den til regnskabet. Han har scoret flest mål mod Sevilla. Cristiano Ronaldo havde jo også noget med Sevilla og sindssygt mange hat-tricks mod dem. Så jeg ved ikke, om de bare har lidt sværere i kampene mod de store Sevilla. I hvert fald Messi. 39 mål, 37 kampe mod Sevilla. Vanvittigt godt. Og det er en mand med tur i den for tiden. Det selv som Real Madrid-sympatisør, så ønsker jeg egentlig kun, at det går ham personligt godt. Ikke bare sig som helhed. De må gerne forblive nede på tredjepladsen. Men jeg kan altid godt se verdens bedste fodboldspiller brillere. Og det gjorde han i midtugen. 2 mål, hvor han bliver spillet flot fri, iskold, den ene gang i øvrigt af Braithwaite. Så 2-1, 3-0 over Elche, 2 kasser der. Det er et Barca-hold, der har sådan en dobbeltkamp mod Sevilla, hvor man jo først møder dem ude i La Liga, og så har en hjemmekamp i pokalen, hvor man jo er nede 0-2. Det kunne godt blive en af de der aftener, selvom der ikke er tilskuer på Camp Nou, hvor man i pokalen tager dem 5-1 på et Messi-hattrick. Men den gemmer vi til Leanders Ludinger i midtugen med at køre hattricket der. Jeg kan egentlig ikke se så meget andet, end at vi får en åben kamp her. Jeg tror ikke,
Nu var Rasmus inde på en topkamp i Chelsea mod United, hvor det godt kan blive til få mål. Nu har Atletico ligesom vist svaghedstegn i den her guldduel, og har smidt 5 point til Real i de sidste par runder. Man har også smidt 5 point til Sevilla. Så nu er der altså kun sådan i gåseøjne 7 point op for Sevilla og 5 point for Barca. 1 point her hjælper ikke skid. Så ved 1-1, der skal begge holde jo frem. Jeg tror heldigvis, at Messi han scorer det første også, så vi ikke behøver at lave 1-1-testen overhovedet. Men jeg kan virkelig godt lide ham til at score til de priser, vi ser for nuværende. Yes. 2-17 på den argentinske troldmand, Rasmus. Du følger op fra Superligaen, FCK og AGF, søndagskamp kl. 16, og begge hold scorer her til 71. Ja, vi snakker om i Midtjylland Brøndby, at de to hold måske ikke vil satse så meget på en sejr. Her har vi to hold, der skal satse på en sejr, fordi at de skal hente netop Midtjylland og Brøndby. Og det er jo et FCK-hold, som jeg har rost. Jeg synes, de har vist fremgang på den anden side af pausen. Jeg synes, de har vist langt bedre offensive muligheder og redskaber. Men omvendt, så var jeg også ved at splitte min lejlighed ad i atomer over og ringe defensivt. Det var mod Lyngby, at man kan smide to føringer væk ved ikke at skubbe op i tide og lukke ned for en Mathias Hebo, som måske scorer sine to flotteste mål i karrieren i den kamp. Det er helt ufatteligt, og der er et eller andet helt galt, når man står med en forsvarsspiller så rutineret som Sanka, som skal styre kæden og fortælle nogen, at de skal komme op på Mathias Hebo, og det ikke sker. Det er bare FCK-hold, som ikke er, som de skal være defensivt, desværre. Og det skal AGF jo simpelthen kunne udnytte, som vi godt allerede ved, at det er et rigtig stærkt offensivt hold, og som har Patrick Mortensen, der ligger og lukrerer derinde. Og så er det også et AGF-hold, som også har startet lidt shaky, både defensivt, nu kom de lidt bedre i gang offensivt, med deres 2-0-sejr over Sønderjyske, hvor de producerede mange chancer, ikke så mange store, men trods alt kom til afslutninger en del gange. Så det er for mig at se to hold, der kommer til at presse hinanden rigtig meget offensivt. Og så er det også to hold, der begge to skal have sejren. Så begge hold score, synes jeg, er oplagt. Jeg synes også, den er oplagt. Jeg kan bare ikke lade være med at frygte, om vi får en gentagelse af den første kamp i sæsonen. Der var virkelig en af de grimmeste Superliga-kampe, jeg kan huske i moderne tid. 1-0 til FCK på det der straffespark, hvor den bliver ikke sparket op. Altså, der er straffe efter reglerne, men hvor et indlæg rammer en hånd på Havsner og Munchsgaard, hvem det nu er, der er nede og glide. Vi har altså 31 frispark i den kamp. 12 gule, 2 røde. Altså, man skulle tro, det var halvballen og snede, hvor folk blev uvenner. Når man har så mange spilafbrydelser, så mange kort i øvrigt også. Jeg tror også, det bliver ondt. Og min eneste anke her om kampen simpelthen bliver for fysisk, til vi får glidende spil. Fordi udgangspunktet er jeg helt enig. Kig på AGF's kampe mod Midtjylland. 3-4 og 1-3 på MTH Arena. Kampen i Parken 2-4, som også bare var altså, fuldstændig ligeglade AGF-hold, der bare moste ud af. De har det godt mod topholdene og spiller traditionelt målrige kampe. Jeg håber det også. Jeg har en frygt for, at det kan blive grimt, men jeg er fuldstændig enig i værdien. Altså, jeg har også selv sagt i Mediano, jeg tror, det bliver en klassiker, det her. Vi kommer til at huske sådan i, ligesom vi har med FCK, FCM 5-2, FCK, FCM 4-3, nogle af de der sådan helt vilde kampe. Der tror og håber jeg også på, at vi får en vild affære her, forhåbentlig med mål fra begge sider. Det krydser vi fingre for. Så er spørgsmålet, om det bliver lige så mindeværdigt, når Midtjylland og Brøndby mødes i topkamp. Det var match of the week, og vi skal have jer til at forklare, hvorfor det er under 2,5 mål til 91, vi skal på her. Rasmus, hvis du lægger ud. Ja, for mig er det en rimelig simpel, fordi det er den klassiske, som vi snakker om. Hvem skal bruge sejren mest? Når man er i tvivl om, hvem der har brug for sejren mest, så står man allerede i en god situation ved at kigge mod under 2,5 mål. Og det er også for mig at se, rigtig svært at se igen, nu har jeg nævnt det her skillegang, men 1-1 med kvarter tilbage. Hvem tør at satse i frygt for, at AGF og FCK bare får et endnu tættere spring op til dem? Det tror jeg ikke, nogen af dem gør. Og i forvejen er det jo et Brøndby-hold, som I ved, Benjamin nævnte selv, overpræsterer lidt offensivt og ikke vader i chancer for tiden. Og det er det samme med et Midtjylland-hold. De er heller ikke kommet vadende ind til chancerne på den anden side af pausen. Som jeg nævnte, Anders Dreyer, Pione Sisto, ikke lige så fremtrædende lige nu. Sorry, kan bare lige komme tilbage fra sin skade og scorede godt nok sidst og ved at være oppe i gear igen, men det er altså ikke Midtjylland-hold, der på nogen måde virker fuldstændig overlegnet i den her Superliga, så jeg tror sagtens Brøndby kan være med på defensiven her. Jeg vil også nævne Toge indledningsvis, at 5 kampe siden sidste Brøndby-sejr, tror jeg, du fik sagt i indledningen, det er jo så også efter den kamp, at Niels Frederiksen træder til i forhold til Brøndby og Priske, altså det matchup, der hedder Brian Priske mod Niels Frederiksen.
5 kampe, en målscore i FCM's favør på 6-4. Undskyld, 7-4. Det giver jo et målsnit på 2,2. Det er en meget lille sample, men sådan, når man kigger på kampene, det er 2-1 til FCM i Brøndby den 8. december, hvor det er så 0-0 ved pausen, hvor Wilczek stadig spiller for Brøndby og scorer i øvrigt på et superindlæg fra Johan Larsen. Men den sidste kamp er næsten den sjoveste altid. 3-2 til FCM, hvor FCM er atypisk dårlig defensiv, giver tonsvis af chancer væk, men scorer 3. Jeg tør godt kalde det freak-mål. Det første, der glider Kevin Mensah, laver en dårlig vurdering og mistimer fuldstændig, hvorefter FCM kan reducere. Så udligner Sisto på et frispark, hvor Marvin Schwebes hænder sådan forsvinder ud i det blå, og han slår bolden op i nettaget. Og det sidste er det mest freakede mål, jeg har set i Superligaen i lang tid, hvor et hovedstød rammer Schwebe på spidsen af fingeren, ryger op på overlæggeren, dumper ned i hovedet på ham og ind i mål bagefter på det, der sådan bliver kampens sidste spark. I øvrigt i en situation, hvor Svjetchenko burde være udvist en halv time forinden, og hvor Brøndby ikke burde spille undertal. Det var 6. spillerunde. Der var ikke sådan en rigtig grund til at spille med livrem og sæler der. Nu er vi bare sådan halvvejs inde i turneringen, og jeg synes ligesom, vi har set topkampene i Premier League, uden at skulle sammenligne Chelsea United eller City Liverpool eller lignende United Liverpool. Det bliver bare lavvendende. Og selvfølgelig ved holdene, hvad FCK og AGF har spillet på det her tidspunkt. De spiller kl. 16, spiller kl. 18 i Herning. Men sidst de var i Herning, 18. juni 2020, 0-0. Ikke bare gå med en gentagelse her. Det er de tre valg til Leo Vegas, den boostede triple til weekenden. Spilstop er kl. 16.15 lørdag, fordi det her Sevilla og Barcelona skal mødes. Messi til at score i den kamp. Begge hold til at score i FCK og AGF. Og under 2,5 mål i Midtjylland Brøndby. Normalt odds 7,01, og det boostede odds hos Leo Vegas 9,0. Du kan finde triplen inde hos Leo Vegas, simpelthen bare ved at skrive spilleksperten i søgefeltet. Og vil du have mere fodbold og flere analyser, så kan du finde det på spilleksperten.com. Her har vi Per Pedersen, Søren Sorgenfri, Lisbjerg og Michael Rundager kørt i stilling med gennemgang af de store fodboldrækker. Benjamin er der allerede med sine luringer til weekenden. I er der sammen med et større fokus på den sidste spillerunde fra Brasilien, så der vil jeg da anbefale, at man sætter Michel Tello og Aisha Tobago på anlægget og bruger 10 minutter. Kør den på repeat 3 gange og bruger 10 minutter på at gå igennem og gennemgå alle kampene der. Spilstop til udsendelsen her udkommer torsdag. Formiddag, torsdag, tidlig eftermiddag, der er spilstop natten til fredag 01.30. Så der er også, hvis man er typen, der kan lide en tidlig weekend eller sådan noget, der ikke skal noget fredag, så kan man blive oppe og få, tænker jeg i hvert fald, givetvis en pæn portion live betting spots også. Og det er ikke det eneste, Rasmus, jeg har været fælles om denne uge. Vi har også lavet en badebukseguide til folk, der er vilde med vinterbadning. Og det har jeg hørt, at Rasmus han er, så der kommer også en artikel om, hvilke badebukser man med fordel kan hoppe i, når man skal i det iskolde, dyb. Ja, det kunne være frisk, hvis I lægger det op til afstemning, jo. Men det må vi se, men det kommer så vidt. I ekspertpanelet, der tilgår spiltips løbende i talende stund, vil I opdage, at Gellux er der med X-Factor Focus live shows starter i morgen fredag. Og Jesper Carstens er på banen med spiltips til Golden Globes, prisuddelingen, som afvikles natten til mandag dansk tid. Subscribe på Spillingspotten, hvis du kan lide. Der var du foretrækker at lytte til podcast, så er du med, så snart den udkommer. Og tak fordi du lyttede med. På genhør i næste uge. Det er ikke måske, det er definitivt Team United. Det er i hvert fald ikke Team United. Det er jo sådan, at når man kører 1, 2, 3, så må man da ikke fandt sig over hos jer.